Hej, jeg hedder Andrin. Jeg er 23 år gammel. Jeg er ansat her i Atomai som Digital Advisor inden for salg. Her i Atomai, der er min primære opgave at booke møder i forhold til at få kunder ind i Atomai. Så noget jeg har lært, det er at være ops på, hvor de er i dag og hvor de rigtig gerne vil hen. Lidt i forhold til de resultater, som de gerne vil opnå. Noget, der er rigtig fedt i Atomai, det er helt klart, at vi arbejder på tværs af afdelingen som helhed. Både i forhold til mig som sælger, hvor jeg kan spørge en specialist i forhold til en specifik ydelse, men også med i forhold til den her kunderejse og kunne udarbejde det bedste resultat til kunden, så er det helt klart vigtigt, at vi alle sammen får en forståelse for, hvad er det, kunden vil. Her i Atomai, der har jeg jo arbejdet rigtig tæt sammen med Andreas, som også sidder i salgsafdelingen. Han har fået mig rigtig godt i gang på min onboarding-proces, både fagligt, men også socialt. Det har været rigtig fedt. Det gør det selvfølgelig nemmere, når man arbejder sammen med en, som man genkender i hverdagen. Jeg har haft fornøjelsen af at have Andrin på mit team i en måneds tid nu. Det har været en kæmpe fornøjelse. Jeg har mødt en person, som er utrolig hjælpsom, betænksom, men også en person, som virkelig udfordrer den måde, som vi gør tingene på.